Jamen, nu giver du mig helt kuldegysninger på kroppen, fordi du også ligesom får mig til at egentlig forstå, at det jeg sidder og er i gang med, du er faktisk en stor drøm. The world's toughest race is underway. This course is breaking people and it's breaking teams. Jeg tror, at drømmen er at komme ud og opleve eventyret. Og vi havde en af opdagelsesrejsen i Danmark, Knud Rasmussen, der sagde, eventyret venter på den, som formår at gribe det. This is not a normal adventure race. Our biggest fear is not the other teams. It's the course. Lars Bukkehave. Tak. Tak fordi du var med i G-Talks. Det var så let. Lars, lad os lige prøve at starte med, at du præsenterer dig selv. Hvem er Lars Bukkehave? Jamen, jeg hedder Lars og er født i Danmark og har boet det meste af mit liv i Danmark. Men de seneste 4-5 år, så vil jeg sige, at jeg har mere været en verdensborger. Ja. Og prøvet at rejse rundt og følge de drømme, som jeg ligesom havde som barn. Om at være en eventyr, og det har jeg prøvet at gøre gennem Adventure Race og undervise og guide folk i naturen, i bjerge, på havet, ja, forskellige steder. Nu nævner du Adventure Race. Hvis nu der er nogen, der kigger med, der ikke lige ved, hvad Adventure Race er, kan du så ganske kort fortælle, hvad det går ud på? Adventure Race er en holdsport, hvor hele holdet skal transportere sig sammen ved hjælp af egen kraft. Og det er discipliner som løb, mountainbike, kajak, kano, sejlads, stand-up paddle, dykning. Alt muligt. Alt muligt, ja. Okay. Nogle gange så får man tildelt, holdet får tildelt et dyr. Det kunne være hest. Jeg har været med til et løb i Abu Dhabi, hvor vi fik tildelt en kamel. Og så kunne vi ligesom bruge kamelen til en kortere ørkenetappe. Super. Det lyder ret komplekst og kompliceret for de fleste, tænker jeg. Men hvis nu vi prøver en gang, vi skal jo tale om drømme, om at udleve drømme. Det her med adventure racing, altså det lyder som om, det virker som om, det bringer dig ud i den store verden. Har det været en drøm for dig? Jeg tror, at drømmen er at komme ud og opleve eventyret. Og vi havde en af opdagelsesrejsen i Danmark, Knud Rasmussen, der sagde, eventyret venter på den, som formår at gribe det. Og om det er at tage på den anden side af jorden til Fiji, eller om det er at tage ud i sin lokale skov, det gælder bare om at formå at gribe det eventyr, og så lave sine små egne eventyr. Nu deltager jeg i en af de største adventure race konkurrencer, som er nu her på Fiji. Men det kunne lige så godt være en træning i den lokale skov, hvor jeg bor, som kunne være et lille eventyr. Det er bare ligesom at formå at finde det, som giver en selv et eventyr. Fedt. Og som du selv siger, vi sidder her på Fiji, og du er tilmeldt verdens hårdeste adventure race, Eco Challenge Fiji. Eco Challenge er det hårdeste adventure race i verden. Har det her været en drøm for dig at komme hertil? Jeg ved ikke, om det har været en drøm, men det har da helt sikkert været noget, som jeg har set og blevet inspireret af, at andre har gjort det og så fulgt dem. Og om det har været bevidst eller ubevidst, at jeg er gået i mange af deres fodspor for at komme den vej, det ved jeg ikke helt endnu, men ting er i hvert fald, at jeg ligesom har sat mig nogle delmål undervejs og altid tænkt, jamen det her det var et skridt på vejen til at udvikle sig. Man har jo den her flow-kurve, der siger udfordringer kontra evner. Og jo længere du kommer op af den her flow-kurve, jo mere du udvikler dig, jo større skal udfordringerne være. Så jeg ved ikke, om udfordringen til den her konkurrence er større, end den var til min allerførste konkurrence i Lyngby. Eller det var, da jeg gik til mor-barn-svømning som helt spæd. Men udfordringerne bliver altid større i kraft af, at du udvikler dig som person. Så det kan lige så godt være, at det er søgen efter
og konstant udvikle sig og konstant give sig nye udfordringer, der gør, at man lige mister fodfæste et kort øjeblik for at genvinde det og så stå endnu stærkere efterfølgende. Mm. Det giver meget god mening. Men dengang du første gang så Eco Challenge på VHS-bånd, eller altså på i fjernsynet, hvordan var det en drøm for dig, da du så det? Tænkte du så, det der, det gad jeg rigtig godt? Jeg tænkte i hvert fald, at nogle af holdene var virkelig dygtige og virkelig specialiserede, og det er jo det tætteste, du kommer på de gamle opdagelsesrejsende, som tog til Grønland, der tog til sejlede jorden rundt, opdagede nye kontinenter, eller de helt lokale gamle, der er rejst fra Asien ud på små kemikavsbåde og koloniseret hele området her omkring Fiji eller Fransk Polynesien og Haiti og så videre. Så det er det tætteste, du kommer i nudagens verden på at opleve og udforske ukendte egne. Ja. Dengang du så Eco Challenge, der tænker jeg, der var du ikke adventure racer, du havde ikke gennemført en masse adventure races, så du må måske have tænkt, at det var for stor en mundfuld for dig at kunne deltage i et løb som Eco Challenge. Yeah, yeah. Men så det vil sige, når man sidder og kigger på noget og tænker, wow, det kunne jeg måske godt tænke mig det der, men det er for stor en mundfuld for mig, det kan jeg jo ikke. Det er jo ikke mig, der kan det. Hvordan når man så fra at kunne sidde og tænke, det der det er stort, til faktisk at kunne nå derhen af? Hvad har du måtte igennem, bare for at kunne udleve drømmen om at være her? Fordi jeg tænker, det den tanke, du har om Eco Challenge i dag, er højst sandsynligt nok ikke den tanke, du havde om Eco Challenge første gang, du så det på ITV. Nej. Jeg vil sige, først da jeg så det, så tænkte jeg, jamen det er ligesom de olympiske lege. Det kræver et helt liv for at gøre sig klar til det her. Det kræver, at du har en masse hjælp udefra. Det kræver, at du har ligesom tilrettelagt dit liv, sådan så du kan opnå de her færdigheder. Og jeg tænkte, jamen det var ikke det, men bare jeg kunne få en lille mundfuld af det eventyr og de oplevelser, som de hold gennemlever, vil være den ultimative drøm. Ja. Og jeg husker, den første Eco Challenge, jeg så, det var faktisk Fiji, ja. Hvor de skulle bygge en tømmerflåde. En lokal bambustømmerflåde, ja. Og så sejle ned ad en flod. Det vil sige, ikke sådan en med tømmer på? Ikke en med tømmer. Det er en lavet af bambus, ja. Kaldet Billy Billy. Ja. Og den skulle de ligesom lave, og jeg kan huske samme aften, så gik jeg ud med pandelampe på, og så kløede jeg en masse brænde, og så byggede jeg en billig ud af bøgetræ af lange grene, som jeg fandt i skoven, og så byggede jeg en billig, ja. For ligesom at få den der følelse af, fordi en ting er alle topholdene, ja. som kom og fandt det her bambus lynhurtigt, ja. Og byggede en rigtig godt. En anden ting var alle, hvad kan man sige, begynderholdene, som kom og ikke var castet for at skulle fejle. Og allerede efter første aften, jeg havde kigget på det, sat mig ind i det osv., jamen, så synes jeg selv, at jeg havde bygget en tømmerflåde, som var bedre end en tredjedel af alle holdene. Okay. Også ved at bruge nogle af de erfaringer, som jeg kunne se, de lavede forkert. Og det tror jeg, det er rigtig vigtigt, at fejl eller ting, det er bare erfaring. Ja. Hver gang du laver noget, som ikke fungerer, ja. Jamen så lad være at se det som et nederlag. Se det som en erfaring rigere. Ja. Altså, enten så vinder du, eller også så får du erfaring. Ja. Så i og med at kunne se og reflektere over andres ting, jamen så kunne jeg få noget erfaring, der gjorde, at jeg havde forstand på det her, eller kunne drive på andres erfaringer. Ja. Og det samme, når jeg selv har lavet ting, jamen altid tænk på, jamen det her, det er en erfaring rigere. Jeg har deltaget i mange adventure race, hvor det ikke er gået specielt godt, eller et eller andet. Man kom hjem og så reflekterer på det, og så forhåbentlig ikke gør samme ting igen. Og hvis du endelig gør samme ting igen, jamen så må du ændre noget fatalt, ja. For at det bliver anderledes næste gang. Okay, det giver god mening. Men når du nu fortæller, som du gør, så lyder det alligevel som om, når du sidder og ser det, så du faktisk går ud og bygger en model,
så har det jo ikke bare været ren underholdning for dig, så har det været noget, som du tænker, det der, det vil jeg gerne, og jeg kan måske godt gøre det, om ikke lige så godt, så måske, ja, måske ikke, om ikke bedre, så måske lige så godt, som dem, der allerede deltager. Mm. Men nu sidder du her, og skal deltage, og du skal måske nok snart bygge den her i virkeligheden for første gang, og hvilket jo så vil være at udleve en drøm. Prøv at forklare, hvordan har din rejse været fra at bygge den her lille model til faktisk nu at skulle sidde her? Hvad har du måtte gå igennem for faktisk ikke vide meget om det, til faktisk måske at være en af dem, der ved mest om det? Mm. Ja, nu roste jeg dig måske lidt for meget der, men i hvert fald i Danmark. Ja, man kan sige lige for at slutte af med det sidste, jeg har kørt Adventure Race nu i 16 år, og været med til stort set samtlige konkurrencer, som er i Danmark. Og efterfølgende og sideløbende også ligesom begyndt at køre internationale konkurrencer, og faktisk vundet flere internationale konkurrencer, både World Cup, men også lange ekspeditionsløb i Patagonien og så videre. Ja. Så langsomt er erfaringsniveauet ligesom blevet bygget op. Mm. Men helt fra starten, så har det ligesom været, at jeg prøver at opsøge de her ting. Jamen jeg har gået i dansk folkeskole, ligesom alle andre, og så efterfølgende gik jeg på HTX med speciale i programmering, og havde matematik og programmering som de to primære fag. Og faktisk efterfølgende, lige efter gymnasiet, og faktisk undervejs, fik tilbudt fuldtidsarbejde som programmør. Jeg gik i klasse med en af dem, der var med til at programmere UBI søgemaskinen. Ham sad jeg ved siden af, og faktisk hjalp ham med nogle af de programmeringstekniske udfordringer, han havde, da han lavede UBI søgemaskinen. Så jeg havde allerede faktisk fået et fuldtidsarbejde som programmør, hvor jeg tjente en fyrstelig hyre. Ja. Men jeg valgte faktisk at sige nej til det her fuldtidsarbejde, hvor jeg fik en god hyre plus ubegrænset cola. og som computernørd, så er det største, du kan, det er at få ubegrænset mængder af cola. Så jeg valgte faktisk, i stedet for at sige nej til det her, så tog jeg på højskole. Vi har fantastiske højskoler i Danmark, som ikke nok med, de underviser dig i nogle forskellige fag, men du får også en hel dannelsesrejse, når du kommer på højskole. Så det er ikke kun de fysiske ting, det er lige så meget de sociale og mentale værktøjer, som du får af at være på en højskole. Ja. Så jeg tog på højskole, og der var forskellige fag, man kunne vælge, og jeg valgte så adventure. Fordi de også havde Adventure Race som en sub-disciplin. Og på det tidspunkt, der anede du intet om Eco Challenge og ikke meget om Adventure? Jeg havde set Eco Challenge på tv og hørt navnet Adventure Race, for det er det, Eco Challenge ligesom er. Ja. Og så kunne jeg se, at den her højskole, idrætsskolen i Ora, jamen de havde et fag, der hedder Adventure Race. Så jeg målrettet søgt mod den skole for at vælge det her fag. Og allerede første dag, jamen, så mødte jeg rigtig mange ligesindede. Og vi havde et fantastisk miljø, og vi udviklede hinanden igennem det år, som jeg var på højskolen som elev, eller instruktør kaldte de det. Ja. Fordi ikke nok med, at vi blev undervist, vi skulle også selv undervise. Ja. Og det med at undervise andre, det er en fantastisk færdighed, ja, i at du skal formidle de færdigheder, eller det kundskab, som du har lært. Mm. Så en ting er at kunne tingene selv, men at skulle videreformidle, det sætter dig et stykke op på rangstigen. Okay. Og det der med allerede på det tidspunkt at betyde noget for nogle andre, det kunne jeg mærke, det betød noget for mig og gav nogle ting. Så det vi skulle undervise efterskoleelever for eksempel, som også var i gang med den her udviklingsproces, ja, væk fra far og mor og så videre, og i et miljø med ligesindede, det var en virkelig synergiproces. Og på det her korte, som jeg følte et år ud af kalenderen, jamen det er udviklet helt vildt. Mm. Man siger et år på højskole, det er 7 udviklingsår i den virkelige verden. Ja. Så fra at ikke have kun have set Adventure Race på tv, jamen så arrangerede vi løb, vi deltog i løb og mødte fantastiske mennesker.
Det må også være, altså fordi, nu siger du selv, at adventure race er jo mange discipliner. Det er jo både løb, orienteringsløb, mountainbike, kano, kajak, svømning, klatring osv. Orientering. Orientering. Og der tænker jeg, det er jo ikke noget, man bare lige går til. Det kræver rigtig meget tid. Sådan. Der må idrætsskolerne i Åre have hjulpet dig til at få en god smag for de forskellige sportsgrene og lære lidt om de forskellige ting. Mm. Så hvad har dit ophold på idrætsskolerne i Åre betydet for rejsen her til nu? Jo, men det har været en fantastisk kickstarter. Det har været der, hvor du ligesom har haft et niveau til at kunne komme ud og selv og begynde at dyrke de her sportsgrene. Mm. Og et fantastisk springbræt efterfølgende til ligesom at begynde at komme ind i outdoor-verdenen. Ja. Fordi ikke nok med, at vi selv fik undervisning, vi blev også uddannet klatreinstruktør, kajakinstruktør osv. Ja. Så efter jeg havde været elev på skolen, så blev jeg faktisk freelance ansat til så også at undervise efterfølgende, ja. Og havde tilknytning til skolerne i 5-6 år efter, ja. som freelance-instruktør. Ja. Så mange af de værktøjer, du ikke havde, dem fik du ved at tage uddannelse på idrætsskolerne i Åre? Mm. Fik du en ordentlig værktøjskasse fyldt med erfaring og værktøjer, du så kunne bruge til at komme videre? Og hvad gjorde du så, nu har du arbejdet, men hvad gjorde du så sådan ret målrettet mod sporten her, og mod at komme ud af? Fordi jeg tænker, det tidspunkt, hvor du er færdig med Åre, der eksisterer Ego Challenge ikke længere, så det har været alt muligt andet. Det har været andre adventure races, der har været din drøm. Hvordan har du, har du bare kastet dig ud i det, eller har du haft planlagt noget, eller hvad har du gjort? Man kan sige, at jeg har bare kastet mig ud i det, og deltaget i løb. Og til at starte med, så var det meget sådan trial and error. Metode. Ja. I og med, at jeg ikke havde nogen kammerater på det tidspunkt, som kørte løb, eller kom fra en outdoor-baggrund som orienteringsløber, eller mountainbiker, eller et eller andet i den stil. Jeg kom fra at have svømmet og spillet amerikansk fodbold. Gjort det hederligt i begge discipliner, og været på landshold osv. Men jeg havde ikke outdoor-baggrunden. Mine forældre har altid taget mig med ud at vandre som barn, og været på rigtig mange teltture og ture i Norge osv. Men ud over det, så har jeg ikke haft den baggrund. Så til at starte med, jamen, så fandt jeg de kammerater på Åre, som jeg tænkte kunne danne et godt hold, og allerede tænkt, jamen det er ikke nok med, at alle skal være ligesom mig. Fordi vi er forskellige typer. Så jeg har nogle gode færdigheder, men jeg har også nogle ting som person og personlighed, hvor der er nogle grå områder, som jeg mangler. Så det var lige så meget vigtigt at vide, jamen, hvad er mine forser, men endnu mere, hvad er mine svagheder. Ja. Og så alliere mig med nogle holdkammerater, som supplerer de svagheder, jeg har. Og der, hvor de har svagheder, jamen, der kan jeg supplere dem. Så vi fandt faktisk et hold med en fodboldspiller, som var rigtig god til at løbe og fysisk rigtig stærk. Og så en golfspiller, som faktisk var verdensmester i noget, der hedder 24 timers golf. Så han var vældig udholden og også taktisk og ligesom havde et godt overblik. Frederik og Henrik. Så det var, vi lavede et hold, og jamen, vi havde til den dag, der tror jeg stadig, det er det vildeste eventyr, jeg nogensinde har været ude i. Vi havde faktisk fuldstændig ingen idé om, hvad vi lavede, men vi kom igennem, og den der følelse af at komme sidst i mål, men alligevel have gennemført, det var med armene herop. Ja. Vi havde 24 timer, og vi kom i mål efter 23 timer og 58 minutter. Sådan. Alle andre havde pakket biler og stod klar til, hvad skal vi snart hjem, og der var præmieoverrækkelse, og folk sådan, hvad, er der stadig folk, der kommer i mål, eller hvad? Men vi fik et stort bifald af alle, ja. for at have brugt, vi blev ved. Ja. Altså, der var ved en post, de havde pakket ned og sådan noget, hvad, mål lukker snart. Jo, men vi har 2 timer, vi kan godt nå det her sidste cykelloop. Fodboldspiller, han stod op i pedalerne hele vejen, for han kunne ikke sidde ned på cyklen. Hans mås var ødelagt, så han stod bare op i pedalerne og kom i mål. Og, altså, det var Bjarne Riis, lyn op, kys til verden, kys til alle. Altså, det var en fantastisk følelse. Og selvom vi kom sidst og lavede mange fejl. Og det hele vejen. Altså, jeg tror mere, vi lavede mere forkert, end vi lavede rigtigt. Men den der følelse af at komme i mål, ja. Og hvis
efterfølgende bare kan få et lille smag af det, det er nok til, at jeg har lyst til at gøre det igen. Ja. Der er mange, der siger juleaften. Jamen, det er en sjov ting juleaften. Og det juleaften egentlig går ud på, det er at prøve at gentage den følelse, du havde som barn. Af at du vågner op, og der er gaver, og der er et træ og alle mulige ting. Men juleaften bliver aldrig den samme igen. Det bliver kun en lille smag af det, du havde barn første gang, at du husker juleaften. Forældre, grunden til, at de laver juleaften, det er for at prøve at give deres børn den følelse, som de selv havde. Eller få en lille smag af det samme, eller prøve at genopleve det. Så det er egentlig bare en repetition af at prøve at få den samme følelse. Så når du senere kaster dig ud i Ego Challenge her på Fiji, så er det for at køre i mål sammen med Henrik og... Ja, Frederik, ja. For at prøve at genopleve den der lille følelse, som vi havde første gang. Ja. Jeg vil sige, at der har været andre kæmpe oplevelser, og selvfølgelig er det fedt hver eneste gang. Og det at være i det, hele forberedelserne, fordi jamen, nu sidder vi på Fiji, men det startede et halvt år siden, minimum. Ja. Og som du allerede siger, jamen, det var egentlig startet på ord. Første gang, jeg gik ud og byggede en billig af bøgetræ, fordi jeg ikke kunne finde bambus. Så det, vi sidder nu og her, jamen, det er egentlig bare det sidste stræk mod målstregen. Ja. Det startede for lang tid siden. Hvis vi skal sammenligne det med bjergbestigning, er det så i virkeligheden bare, at du ser film om bjergbestigning, og så er det ude på den nærmeste bakke, og så har du så taget en bakke, der var lidt højere næste gang, fordi du havde succesoplevelser. Mm. Og så har du bygget på hen ad vejen, og nu er du måske ved, jeg ved ikke om det er det højeste bjerg, men du er virkelig ved et bjerg, der kræver rigtig meget forberedelse, det kræver al den viden, du har bygget op undervejs. Tror du, man kan sammenligne det her med virksomheder, altså folk, der bygger virksomheder op? Er det lidt det samme, det her med, vil du sige til folk, der sidder derude og måske ikke får udlevet deres drømme, eller måske er nervøse for at udleve deres drømme? Handler det bare om, få noget viden, du tog på ord, fik noget basic viden, og så handler det måske bare om, komme ud og få det prøvet af. Lav nogle fejl. Jo, helt bestemt. Det er lige præcis, du har fat i kernen af det, og... Jeg har været med til at lave en startup virksomhed, og en startup virksomhed, der er rigtig mange færdigheder, som du skal poste ind i det her, og du kan ikke gøre det alene. Du er nødt til at alliere dig og lave et stærkt team. Jeg var ikke guldkornen i den her startup virksomhed, men jeg er helt sikker på, at jeg havde rigtig mange inputs og færdigheder, der gjorde, at vi kom i mål med det produkt. Som var sundhedskonsulent for Mærsk, som er en af Danmarks største virksomheder. Vi var en startup virksomhed, der skulle lave en sundhedsløsning til Mærsk. Var ansvarlig, og nu har de rullet hele den løsning ud til hele landet. Jeg er ikke med længere, fordi... at jeg ville andre veje, men jeg var med i hele startup-processen og være med til at konceptudvikle hele det koncept, som de nu bruger. Jeg kom med guldkorn. Jeg var ude at finde inspiration og viden og trække på hele mit netværk i forbindelse med det her og få noget know-how ind i den her idébank. Og så efterfølgende så køre det igennem blenderen og så sortere og så udvikle og så ud og prøve det af. Lave et pilotprojekt, teste af over 3 måneder, kom tilbage, ændre, lave et nyt pilotprojekt 2, køre det over 3 måneder. Ja. Og så første gang efter 2 pilotprojekter rulle det ud til et 9 måneders konceptforløb, og så prøve det af. Ja. Og så bagefter sige, jamen vi er langt fra, men vi har noget, der er ved at fungere, og vi har fat i den lange ende. Ja. Og så kører et nyt forløb af. Og hver gang, jamen, så bygger vi et nyt lag på. Så det er egentlig bare en lagkagemodel. Du starter med et fundament, og så bygger du ovenpå. Okay. Og imellem en god lagkage, jamen, det er en masse bunde. Men ind imellem kommer al cremen, alt det lækre. Ikke? Ja. Der er ingen, der tager en bid af en lagkage og siger, lækker bund. De siger, hele produktet er godt, ikke? Jo. Men det er det hele sat sammen. Hvis du bare spiser ren råcreme, den
det er substansen af det hele, ikke? Ja. Så det er den her holistiske ting med, at det hele det skal hænge sammen, ja, og få det bedste fra alle verdener, ikke? Ja. Hvis nu vi så ser sådan et adventure race team, hvis nu vi siger, at det er en virksomhed, du skal bygge op, men lad os bare tale om det som et adventure race team. Hvis nu du skal bygge et adventure race team op nu her, ja, og lad os sige, at I skal deltage i Ego Challenge, hvad kigger du så efter? Nu er det dig, der har en idé og en drøm. Nu skal du bygge noget op. Hvordan sætter du et hold sammen? Jamen først og fremmest, så skal man lave en arbejdskravsanalyse af, hvad er det, vi skal ud i. Ja. Og nu har vi sat et hold sammen, som er rigtig godt til Fiji, ja, og rigtig godt til Ego Challenge. Og Ego Challenge er lidt anderledes end rigtig mange andre adventure race. Fordi her, der ved du ikke særlig meget på forhånd. Du skal bare være klar til det hele. Så først og fremmest, så skal du have fire personer, som er rigtig omstillingsparate. Det går ikke, at du har nogen, som er rigtig vanedannet, og som er rigtig gode til at køre adventure race, men ikke kan møde det uforudsete. Mm. Fordi her, der ved du ikke, hvad du kommer ud for. Så det kan være, at jeg plejer ikke at gøre sådan. Nej, okay. det går bare ikke. Okay. Det er vigtigt, at alle er åbne og lytter. Jeg plejer at sige, at en, der er god til at møde uforudsete ting, og god til at arbejde i team, jamen han agerer ligesom vi er bygget. Mm. To ører, to øjne, men kun én mund. Det gælder om at lytte og observere fire gange så meget, som du taler. Så du er åben for nye ting og åben for, hvad dit hold siger. Mm. Et rigtig godt eksempel, det er, jamen nu er vi kommet to uger før konkurrencen for at træne specifikt i Fiji. Og en af tingene, som vi har gjort, det er at opsøge nogle af de lokale og komme ud og sejle med dem i en lokal kæmmekarve, som er en af de både, som vi skal sejle i. Mm. Vi er ude at sejle i den her båd, og pludselig kommer der en skralle, som man kalder det på dansk, at vinden tager til, og så pludselig kommer der et rigtig hårdt vindstød. Og vores pige, som ligesom styrer sejlet, hun er ikke klar til ligesom at give ud, og vi er i gang med ligesom at dreje op mod vinden. Og det her hårde vindstød, det gør, at sejlet ligesom tager til, og så flipper båden. Mm. Min opgave var at holde, der er et skrog, og så er der sådan en ormer, kalder man det, eller sådan en flydepontong ud, for ligesom at kunne stabilisere båden. Og min opgave var at navigere og pejle og finde ud af, hvor vi skulle hen, men samtidig skulle jeg holde øje med ormeren eller afdrikkeren her, sådan så jeg kunne hoppe ud på platformen, hvis vinden ligesom tog til. Jeg var i gang med at navigere og ikke observeret på den her. Og så pludselig, bum! Så er båden vippet rundt, og vi ligger i vandet alle sammen. Vores padler er alle vegne og sådan noget. Og det første, som griber en og alle, det er panik. Ja. Vi er i en situation, som vi ikke aner, hvad vi skal gøre. Vi har forberedt os og tænkt, at det her kunne ske, men vi havde ikke forberedt os, og så slet ikke nu, hvor vi er ude at træne, ja, og skal finpudse vores detaljer, og så pludselig så ligger vi i vandet, og vores padler er væk. Det første, der sker, det er panik. Men i stedet for panik og råbe og tale i munden på hinanden, det er alle. Tag tre dybe vejrtrækning. Er vi okay? Er du okay? Er du okay? Alle er okay. Fint. Jamen, så må vi lave en plan nu. Hvor er vores padler? De derovre. Godt. Det gør du. Hvor er vores tasker? Vi har bundet dem fast. Kan vi lige kontrollere alle tasker? Al vores oppakning er væk. Med. Det gør du. Ja. Godt. Hvad skal vi ellers have? Jamen, vi skal holde styr på, at alle er samlet. Mm. Godt. Jamen, din opgave er, hvor er alle folk henne? Hele tiden holde øje på, at alle er samlet, fordi der er vind, og der er strøm, og vi er i gang med at drive væk. Ja. Så du holder øje med alle, samtidig med, at du holder øje med land, og hvor er vi henne, og hvor bevæger vi os henad? Ja. Godt. Jamen, hvad er det sidste? Jamen, det er, at vi skal have en plan om at få den her vippet rundt. Vi har taget et ræb med, sådan så vi kan flippe båden tilbage. Ja. Jamen det går du i gang med at gøre klar. Godt. Jamen nu har vi en plan, og så går vi i gang. Okay. Og så går alle i gang. Kommer tilbage, samles på båden. Så er det step 2. Ja. Mens alle har gjort det, jamen så er vi klar til at flippe båden tilbage. Bum. Båden er flippet tilbage. Alle stadig okay. Jamen alle er her. Godt. Fint. Næste step. Fordi du ligger i vand, der er bølger, der slår ind over dig, det er saltvand,
det er heldigvis, vand er heldigvis varmt her, men stadig er det en ukomfortabel position, du er. Du er ude af komfortzonen, og du kan egentlig ikke styre situationen. Så det, du bare må gøre, det er, at du må drive med, og så agere så hurtigt som muligt. Det næste, der sker, det er, at vi skal tømme den her båd. Jamen, vi går i gang med at øse. Og jeg øser alt, hvad jeg kan. Og jeg øser så meget, indtil en af de andre siger, jamen, der slår bølger ind i båden. Det er ligegyldigt, hvor meget du øser. For det her, det fungerer ikke. Vi må vende båden, så den kommer væk fra vinden. Den kommer væk fra bølgerne. Og så må vi starte forfra med at øse. Ja. Jeg kunne have fortsat Sisyfos arbejde. Ja. Jeg kunne have fortsat, fordi jeg føler, at jeg flytter vand ud af båden. Ja. Men der sker ikke noget, så det er vigtigt hele tiden at evaluere den arbejdsproces, som du er i gang med, for at finde ud af, jamen, bevæger vi os i den rigtige retning? Ja. Fordi jeg arbejder alt, hvad jeg kan, men hvis du ikke kommer nogen vej, jamen, så er det ligegyldigt, hvor meget du arbejder. Og lige præcis det kan du rigtig meget referere tilbage til en startup virksomhed. Ja. Folk arbejder alt, hvad de kan. Ja. Men hvis du ikke selv observerer, arbejder vi i den rigtige retning, gavner det, jeg laver noget, det store projekt, og nogen, der koordinerer af alt det, vi alle sammen bare arbejder løs, gavner hinanden, jamen, så kan du blive ved med at arbejde, til du dør af stress. Ja. Og det er lige præcis den ting, som jeg tror, rigtig mange startup virksomheder laver forkert. De arbejder bare. Ja. Fordi det er det, man skal i en startup virksomhed, eller det er det, man skal på arbejdsmarkedet. Du skal bare arbejde. Men der er rigtig mange, der arbejder uden at have et mål, eller have en retning, eller have noget, som du arbejder hen imod. Ja. Og det, du arbejder hen imod, det er ikke sikkert, at det gavner det store projekt. Men det lyder også som om, at I, altså, der er jo næsten altid bump på vejen hen mod sit mål. Også som iværksætter, eller sportsmand, eller noget andet. Men på en eller anden måde må I jo have været forberedt på, hvad gør vi, når vi møder bump på vejen? Altså, det kan godt være, at I ikke lige havde set den komme og så videre, men I havde alligevel en eller anden idé om, når det sker, hvordan agerer vi så? Hvordan kan man planlægge sig ud af sådan nogle ting? Altså, skal man sætte sig ned, uanset om man er iværksætter eller hvad man er, og sige, okay, prøv at høre, vi skal den her vej, men vejen er jo ikke lige, den er sådan her, og nogle gange møder vi bund på vejen. Hvad gør vi, når det hele det sejler? Eller når man ligger i vandet? Har I en plan for... Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, som du har der. Og jeg tror ikke, at du kan forberede dig på alle situationer, men du kan forberede dig på at have en god plan, hvis der sker uforudsete ting, og det gør der. Ja. Og en af de discipliner og en af de ting, som også altid er adventure race, det er problemløsning. Og en af de ting, som du 100% ved sker i en startup eller i en hvilken som helst virksomhed, det er, at der sker noget SOS, som skal løses nu og her på en god, fornuftig og sikker og måske ikke langsigtet løsning, men noget, der kan reparere og lave noget brandslukning her, sådan så vi kan komme videre. Mm. Selvfølgelig skal man prøve at minimere brandslukning, men du kan ikke undgå det. Mm. Og jeg tror, at det, som vi har som hold, jamen det er det der med hele tiden at være forberedt på, at der kan ske ting, og så have en plan, hvad vi gør. Og en af tingene, som vi har, det er koldt vand i blodet, tage tre dybe vejrtrækninger, og så lad være at snakke i munden på hinanden. Ja, ja. Lyt, observer, tal. Ja. Og så sammen. Du skal ikke sidde og holde lange brainstorm-møder og whiteboard og tegninger og Gantt-chart og alt sådan noget. Du må have en forholdsvis hurtig fra brainstorm til sortering til eksekvering. Fordi ligger du midt i vindens øje, og du er i gang med at drive, så er tiden også en modspiller. Mm. Du skal have en hurtig problemløsning, ikke? Ja. Så det er også det, vi kan ikke finde den perfekte plan, men vi kan finde noget, som virker nu og her, og så må vi efterfølgende, når vi sidder tilbage i båden, sige, jamen, hvordan kan vi undgå, at det her det sker igen? Ja. Og det tror jeg, det er en af de ting, som er allerbedst, det er, at vi har kastet os ud i nogle af de, eller mange af de ting, som vi forestiller os, som vi kan komme ud for i den her konkurrence, i de omstændigheder, som vi kommer ud for til at løse det. Ja. En af de andre kæmpe udfordringer, jamen det er jungle. Junglevandring. Og jamen, jeg har været i jungle mange forskellige steder. I Belize, i Costa Rica, i Malaysia og lavet jungletrack. Men jungle er ikke jungle. Altså, det er forskelligt fra land til land. Og i at komme her i god tid
at sætte sig ind i den jungle, som er her, og den måde, som kortene og naturen er bygget op her, det er at kunne sætte sig specifikt ind i det. Ja. For det at orientere, det er egentlig bare en samtale imellem naturen, ham, der har tegnet kortet, og så dig, der skal finde vej. Mm. Så måden, de har tegnet kort på her, er måske lidt anderledes, end de har tegnet kortene, da vi var i Malaysia for eksempel. Ja. Og måden, naturen er bygget op, selvom begge to er jungler og evolution osv. Og det er også en af de ting, som er vigtigt i en virksomhed eller en startup. Det kan godt være, at du har prøvet nogle ting, som minder om det, men du vil aldrig finde to scenarier, som er ens. Mm. Så selvom du har prøvet at lave, sundhedsløsninger, nu lavede vi det for Mærsk, hvis du har lavet det for Novo Nordisk, vi fik noget know-how fra andre virksomheder osv., de har lavet det andre steder, men for at implementere det der, hvor vi skal lave det, der er det vigtigt ikke bare at lave en copy-paste eller en kopi, vi bliver nødt til at designe det, så det passer der, hvor vi skal bruge det. Og det tror jeg, det er en rigtig vigtig pointe at tage med, at selvom du har gjort noget mange gange, så er det ikke altid bare at replikere tingene. Det skal specielt designes til det. Det lyder også som om, at det er jo den her holdning, I har som adventure racer, det her med, at I har ikke den her, jamen det plejer vi at gøre. Ja. Vi plejede jo at lave det her for Mærsk. Nu, hvorfor kan vi ikke også gøre det samme på Novo Nordisk? Det lugter også lidt af iværksættere, der er vendt på et nyt marked. Man bliver nødt til at undersøge markedet og kulturen, og nu tager I afsted her og taler med de lokale og finder ud af, hvordan tingene fungerer. Det er vel også i virkeligheden det samme som at tale med potentielle kunder. Hvad er det egentlig, I ønsker, inden vi laver et produkt, som vi så gerne vil sælge jer? Så adventure race kunne man godt lære meget af. Vi skulle måske have en masse erhvervsfolk ud og dyrke noget adventure race, så de kunne blive inspireret af noget team-samarbejde og noget problemløsning osv. Lars, nu bliver jeg nødt til at springe helt over til noget andet og spørge dig, hvordan definerer du succes? Det var også et rigtig godt spørgsmål, og et, der kommer til, at man bliver nødt til at reflektere lidt over, fordi succes er tit forbundet med at vinde, eller være den bedste, eller opsætte nogle mål, og så lykkes med de mål. Men jeg tror egentlig hellere, at jeg vil vende den rundt, for målet er her, det er slutningen, det er slutproduktet. Jeg tror, at succes, det er at arbejde sig i den rigtige retning hen mod et mål. Så det er ikke slutproduktet, at nu står jeg på målstregen og rækker hænderne op. Jamen det er allerede for et halvt år siden, hvor du begynder forberedelserne og kan se, at du skrider frem. Jamen nu, i dag er vi på hotellet her, og det er rigtig nemt at blive influeret af alle de andre hold, som laver en rigtig masse ting. Men det de gør, det er ikke sikkert, at det er bedst for vores hold. Vi er et af de hold, som har været her længst tid og kommet først. Så mange af de ting, som de går og gør nu, det har vi allerede gjort. Det er vi i mål med. Så det, der er vigtigt for os, succes i dag for eksempel, det er at nå igennem alle de ting, som vi har sat på vores tidsplan. Og hvis vi i aften har nået at tjekke alle de ting af, eller i hvert fald været inde omkring det, jamen så har det været en succesfuld dag. Laver I så high five og fejrer det? Vi fejrer det undervejs. Fordi det er ikke, når dagen er slut, at vi har nået det. Nej. Det er hver gang, at vi har klaret en eller anden ting. En af mine to-do i dag, det er at snakke med dig. Og, vi har stadig lidt tid. Vi har stadig noget tid. Men det er ikke, fordi det er vigtigt for Fiji. Det er, fordi det er vigtigt for min personlige drøm om også at dyrke adventure race. Det er også at inspirere andre. Ja. Jeg havde ikke siddet her i dag, hvis der ikke havde været andre, som havde kørt adventure race og hjulpet mig eller inspireret mig til at komme her i dag, så havde jeg aldrig siddet her, så havde jeg ikke vidst noget om det. Okay. Så en af mine succeskriterier i dag, det er også at prøve at gribe ud efter andre, som kan blive måske inspireret af det, jeg siger, eller også sidde derhjemme og sige, hold nu kæft, en idiot ham der, han har overhovedet ikke forstand på en skid, men så kan de sige, at alt det, jeg har sagt, det er forkert, og så kan de gå en anden retning. Ja. Så det er ikke ens betydende med, at man siger enten være en fantastisk motivator og en fantastisk leder, eller være en skrækkelig advarsel. Så seerne derude er velkommen til at mene, hvad de vil.
Men hvis de efterfølgende føler, at jeg var en skrækkelig advarsel, perfekt. Så har de også lært noget om det. Så har de lært noget om det, at de bare skal lade være at gøre alt, hvad Lars Bukkehave han gør, eller de ting, han tænker, jamen så gør jeg det. Så succes for dig er nødvendigvis ikke at krydse målstregen som den første og bedste og den, der blev vist mest på tv. Det handler mere om, om dig selv og din rejse sammen med dit hold og måske andre ting, du kan gøre. Ja, eller som jeg sagde, enten vinder du eller får en masse erfaring. Mm. Begge to er succes. Ja. Og det er ikke sikkert, at vi kommer igennem det her løb. Der er 10% ja. Af de hold, der gennemfører det her løb og kommer til målstregen. Ja. Men der er altså 60 hold, det vil sige 6 hold gennemfører. Men det, der også er fantastisk, og det, der også er lidt tankevækkende, det er, at alle hold tænker, at vi er et af de 10%. Ja. Alle hold her kan ikke komme igennem. Skal tro på det? Du skal tro på det, ja. Og du skal vide, at der kommer rigtig mange bump på vejen. Og det vindende hold, de har sindssygt mange bump på vejen. Mm. Og de har haft rigtig mange bump før, ja. Men de formår at rejse op hver gang, lære den erfaring, og så fortsætte. Ja. Da jeg startede Adventure Race, så havde jeg den der indstilling med, jo, de første mange løb, jeg kører, det er bare erfaring, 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 indtil jeg får det her perfekte løb, hvor jeg ikke laver flere fejl. Men jeg har også nu lært så meget, at der kommer aldrig et perfekt løb. Du har sindssygt mange bump på vejen, men det er mere, hvordan du løser de her bump, ja. Som gør, om du klarer det eller du ikke klarer det. Ja. Bliver du slået ud af kurs, jamen så ret tilbage, i stedet for at fortsætte i den kurs, som du er blevet slået hen i. Ja. Så succes er at kunne rejse sig, eller blive kommet tilbage på den rette kurs igen, efter du møder de her bump, som du 100% vil møde, ja. Uanset hvad du laver. Ja. Om det er en startup, det er at stifte familie, det er at finde sin første kæreste og komme på en date, eller hvad ved jeg, bygge op netværk, genopbygge broer, som du har brændt, møde gamle venner, eller opbygge nye venskaber, jamen alle de her udfordringer, som du har i livet. Fordi det kommer ikke til dig. Du bliver nødt til at opsøge det, og du bliver nødt til at arbejde med det. Men dermed ikke sagt, at du skal arbejde hver eneste dag, og du skal have en struktureret plan hver eneste dag. Det er også nogle gange vigtigt bare at go with the flow. Følg flowet. Ja. Men det, der bare er vigtigt, det er at møde verden, som du gerne vil møde selv. Vær åben. Lyt. Observer. Tal. Ja. Så dem, der sidder derhjemme i deres sofa, de skal ikke forvente, at verden kommer til dem, og altså, man skal ud? Det ville være fantastisk, hvis den kom. Dejligt, ja. Ja, ligesom man ringer efter en pizza. Der er sådan en fantastisk Wolf Morgenthaler, kender alle danskere, at de havde den her kalender med ligesom en tegning hver eneste dag. Og jeg husker en dag, hvor jeg havde sindssygt travlt, og jeg ræste rundt, og jeg havde ikke engang tid til den dag at rive af og se den næste Wolf Morgenthaler. Og jeg bare, jamen, hovedet under armen og bare rundt og nå 20.000 ting på min to-do-liste, og jeg nåede ikke halvdelen af det, og den anden halvdel blev lavet halvhjertet, da jeg kom hjem og rev den her Wolf Morgenthaler af. Så var der det her billede af personen, som var nede og hente pizza og kommer tilbage. Og så er der et skilt på døren, hvor der stod, you missed it, og så står der nede under opportunity. Altså, han var der ikke, den muligheden ligesom bød sig. Han var nede og hente pizza og lave noget helt andet. Så det er bare vigtigt at hele tiden være åben over for ting, som kommer ind. Ja. Og 90% af de ting, som du møder verden og giver til verden, jamen de kommer ikke tilbage. Mm. Men de her 10%, jamen de kommer tilbage tilfoldigt. Ja. Så det der med at give mere, end du tager, det tror jeg rigtig meget på. Ikke? Ja. Altså, nu peger jeg på dig, jeg giver dig en finger, men der er tre, der peger tilbage på mig selv. Ikke? Mm. Jamen, så giver du to, jamen så er der seks. Ikke? Ja. Altså, det
det er eksponentielt. Så hvis jeg er utilfreds med dig og siger, at det er dig, der er skylden, og det er dig, der er dum, og sådan noget, så er der tre fingre, der peger tilbage på mig. Så... Ja, og en, der peger op på, opad, ikke? Op på hvem end, der sidder deroppe. Ja, ikke? Præcis. Ja. Så, okay. Ja. Men at gribe chancer, er det noget, du synes, man skal? Altså, der dukker nogle muligheder op undervejs, og ofte så vil man, nogen sidde og tænke, ah, er jeg nu god nok til det? Kan jeg nu det? Og det er måske bare bedre, at jeg siger nej tak, og så skal man bare sige ja? Skal man bare kaste sig ud i ting, og så fejle og lære af det? Og, er det, jeg hører dig sige? Der er ikke noget, som nogen siger, man skal. Det, jeg tror, der er vigtigt, det er, at man gør det, som man selv føler er rigtigt. Fordi det, Lars Bukkehave gør, det er ikke sikkert, at det fungerer for andre. Nej. Og det er ikke sikkert, at de er den type. Og det er igen også, hvordan sammensætter du et adventure race hold. Alle folk er forskellige, ja. Og alle folk gør forskellige ting for at leve det liv, som de vil, eller gøre de ting, som de gør. Ja. Så det, der har fungeret for mig, eller som det, jeg gør, det er jo ikke sikkert, at det fungerer for dig, eller det der er rigtigt for dig. Så jeg tror, at det, der bare er vigtigt, det er at være... Tro mod sig selv, og tro mod det, man selv tror på. Giver det mening? Så gør jeg det, som man selv. Men det, der er vigtigt, tror jeg, det er at gøre det hele hjertet. Ja. Og ikke gøre noget halvhjertet. Men ja. jeg tænker, det lyder rigtig godt, når du siger det. Men hvis nu man er en, som ikke udlever sine drømme, men som bare drømmer dem, så man har et ønske om det, men man har også 1000 undskyldninger for ikke at komme i gang. Hvordan vil dit råd være, altså til dem, der sidder og tænker, jeg kunne da godt tænke mig gratis cola, sidder derhjemme med chips og cola, og ser G-talks og hygger sig, og tænker, jeg kunne da godt tænke mig bare at løbe nogle danske løb, og bare få en lille smule af det, Lars han fortæller om, det lyder da fedt at være et hold, og komme ud og cykle og løbe, og i de danske skove og så videre, men kan jeg nu det, er god nok, og jeg kender jo ikke noget til det, og så videre, og så er der en, der ringer og siger, hvad vil du med ud og køre noget mountainbike? Nej, jeg har ikke engang mountainbike, altså, nu går låne en, men det er måske ikke det bedste. Altså, dem, som sidder derhjemme og finder undskyldninger, hvad skal de gøre for at kunne starte med at udleve deres drøm? Jamen, nu havde du fat i en rigtig, rigtig god ting. Altså, du siger, skal man bare drømme dem? Nu er det heldigvis sådan, så vi sover 8 timer per døgn cirka, og hvis man ikke sover 8 timer, så bør man gøre det, fordi det betyder sindssygt meget for en som menneske at sove 8 timer. Så er det i hvert fald 2/3 af livet, at man udlever sin drømme i drømmene. Spøj til side. Så man skal drømme, når man sover. Ja, man skal drømme, når man sover. Og så skal man gøre noget, når man er vågen. Okay. Nej, jeg tror, at det der med at have undskyldninger, det er... Ligegyldigt hvem man er, så tror jeg aldrig, at det er en positiv ting. Jeg tror, man skal bare kaste sig ud i ting. Og det værste, der kan ske, jamen, det er, at man må rejse sig op og prøve igen. Ikke? Selvfølgelig skal man gøre de kontrollerede forhold. Og jamen, hvis der er en kammerat, som ved noget om mountainbike, jamen, så tag med sig ud og cykle med ham, ikke? Ja. Men på forhånd, så ligesom have det afstemt, jamen jeg er ny på mountainbike. Ja. Jeg skal ikke ud og prøve de sorte spor i Hareskoven eller et eller andet. Fordi det er der også rigtig mange, der kaster sig ud i ting med folk, som har et højt niveau, og du selv er her. Og det stemmer bare ikke overens. Så er det bare vigtigt, at man forventningsafstemmer, og så får din kammerat herned, og så tager han med ud. Jamen, jeg har undervist rigtig meget, og en af de vigtigste ting, når man underviser eller er med venner, det er, at man kan sætte sig i deres sted, eller man kan sætte sig i sit eget sted. For du er ikke verdensmester, når du starter med at cykle mountainbike på den led, ikke? Et rigtig godt eksempel, jamen det var, at jeg gik på højskole med en sød pige, hvor vi også ligesom... Jamen, vi skulle køre adventure race sammen, og hun var skiinstruktør, og jeg havde kørt var på adventure-linjen, og vi blev ligesom enige om, jamen, vi skulle køre det adventure race sammen, så hun skulle ud og cykle mountainbike. Jeg havde cyklet mountainbike i jamen, 9 måneder, og gjort det forholdsvis meget på adventure. Hun havde stort set næsten ikke cyklet teknisk mountainbike, mest løbet og lavet barmarktræning og skiteknik. Og første træning i Frankrig, hvor vi var ude at cykle, der vælter hun faktisk og brækker armen. Fordi hun havde ikke det niveau, som jeg havde på mountainbike, og jeg kunne ikke sætte mig ind i det sted, hvor hun var på det niveau på det tidspunkt.
hun kom så op på hesten igen, som man siger, op på jernhesten igen, ikke? Og vi kom til det her adventure race og ligesom fik justeret færdighederne, ikke? Og nu hun, ja, 6 gange verdensmester i mountainbike. Annika Langvad havde jeg æren af at gå på højskole og køre adventure race med. Også kysse en lille bit smule på i ny og næ, da vi gik på højskole sammen. Men nu, hvis jeg skulle ud og cykle mountainbike med hende nu, ja, jamen, så ville det være den omvendte verden. Ja. Altså, hun ville kunne tage mig med ud på Rock Garden, hvor jamen, hun ville nemt kunne komme ned over der, jeg ville falde og brække mit kravben. Ikke? Ja. Altså, så jeg har været ude at cykle mountainbike med hende et par enkelte gange i ny og næ. Og der indstiller hun sig på det niveau, som jeg er på mountainbike. Ja. Så det er altid vigtigt at finde ud af, jamen, aldrig kaste sig ud uden for komfortzonen, ja, hvor det er farligt. Du har en grøn, gul og rød zone. Grøn, det er, hvor vi sidder her og snakker. Det er, ja, komfortzonen, det vi hygger. Gul zone, der er du lige ude at snuse til kanten. Du udvikler dig stadig, og det bliver langsomt. Det bliver langsomt grøn zone, jo mere du bevæger dig i den gule zone. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt at bevæge sig ud i den gule zone en gang imellem og udvide sin komfortzone. Men at bevæge sig ud i rød zone, hvor du er passager til en hændelse, som du egentlig selv burde styre, ja, det tror jeg ikke, at man skal gøre. Det er at tage med Annika ud på mountainbike i et terræn, som jeg ikke har færdigheder til at falde og brække mit kravben. Ja. Der er det vigtigt at finde min gule zone, hvor jeg stadig udvikler mig. Hvor du bliver udfordret og udvikler dig. Ja, i gode omstændigheder. Ikke? Ja. Super. Det giver god mening. Lars, hvad motiverer dig? Jamen, jeg tror, motivation og det, der motiverer mig, jamen, det er at udvikle mig. Og hele tiden sætte et skridt foran det andet. Men dermed sagt, man har i klassisk 2 skridt frem, 1 tilbage. Og det tror jeg, det er unægteligt. Det vil bare ske ligegyldigt, hvad du gør. Ja. Så det, der motiverer mig, det er at udvikle mig og lære mine fejltagelser. Men det, der også motiverer mig, det er at motivere andre og udvikle andre. Hele sommeren nu her, så har jeg været bjerg- og vandreguide i Alperne. Og tage folk med ud og vandre en uge fra hytte til hytte. Og se dem hver dag vågne op, slå øjnene op og bare sige, wow. Det her havde jeg ikke forestillet mig, at jeg kunne. Ja. Men at skubbe andres grænser, det motiverer mig helt, helt vildt. Ja. I vinters var jeg med Running 26 og en masse erhvervsledere i Norge på en 7-dages telttur på fjeldski. Ja. Og se de her erhvervsledere, som har lavet og er administrerende direktør for nogle af de største danske virksomheder. Se dem slå øjnene op i et telt om morgenen og bare sige, wow. Min største udfordring i dag, det er at koge vand, og så slå lejren sammen, bevæge mig hen til det næste sted, slå lejren op igen og få noget aftensmad. Lyder super simpelt på et papir, men at få omsat det her praksis til handling, og være den her katalysator til, at de kan gøre det. En ting er, at jeg kunne gøre det for dem alle sammen, jamen no problem. De udfordringer, som jeg har sat op til dem, jamen, det vil jeg godt kunne, og jeg vil kunne gøre det for dem. Men at se dem lykkes med de her ting, det er fedt. Ja. Det er, jamen, det er guld værd. Ja. Og altså, nu er den der emoji med 2 stjerner i øjnene. Vi bruger den alt for lidt, når vi sender emojis til hinanden. Men det er en rigtig god emoji. Ja. Altså, julelys i øjnene. Ja. Stjerner i øjnene. Der burde være en med et juletræ på. Den findes ikke. Det burde være noget, vi skulle lave, Niels. Ja, ja. Men at se andre lykkes. Og se dem sidde. Kigge ud over fantastiske bjergeområder. Fantastiske sneklædte områder. Eller være i et miljø ude for deres komfortzone. Ja. Og se dem og sige,
det kunne jeg faktisk egentlig godt det her. Ja. Med lidt guidance, med lidt hjælp, ja. Men endnu mere troen på dem selv ja. Til at omforme praksis til handling. Mm. Det er fedt at være den her katalysator og lim og bindeled. I sommer var jeg på en vandretur, som jeg har lavet 25 gange i Italien, i et ukendt område, Alpi Maritime. Ikke særlig mange vandrer der. Jeg har taget den her rute 25 gange, og hver gang siger jeg, nu har jeg taget den 22 gange, 23 gange, 24 gange, og folk er sådan, jamen, hvorfor bliver du ved med det her, Lars? Ja. Jamen, for mig der er det ikke vandreturen. For mig der er det det her fællesskab, den her gruppe. Og der er ikke 25 gange, 25 ture, som har været ens. Altså, hvis jeg skulle gøre det 25 gange i rap, jamen, så ville jeg nok synes, det er kedeligt. Men jeg har gjort det 2-3 gange i rap max. Ja. Og så har jeg været andre steder. Jeg havde 6 forskellige vandreture i sommer. Forskellige steder i Alperne. Mm. Men der var ingen af dem, der var det samme. Og jeg vil ikke forbinde dem med 6 forskellige vandreture. Jeg vil forbinde dem med 6 forskellige grupper ja. Og 6 forskellige eventyr, ja. som vi kom ud i sammen. Mm. Og her i morges var der en af dem, der skrev på Facebook en Facebook-besked til mig og sagde, wow, kan du huske, da vi vågnede op i Cuesta? Vi boede i en tibetansk urt og vågnede op i den her urt og bare gå ud af det her telt. Og bare kigge på bjergene. Ja. Og jo, jeg har været i den her urt 25 gange. Ja. Men lige præcis det, han siger, den morgen, ja. Hvor solen står der, og folk er trætte, ømme muskler. Ja. Og lige når man slår op og tænker, det her det kan jeg sgu ikke. Mm. Mine muskler, de siger nej, min krop den siger nej, min hjerne siger nej. Men lige ved siden af, så ligger der en, som du har haft et fællesskab med i 4-5 dage. Du kendte ham ikke før turen, men vi har noget sammen. Og vi får hinanden op af den her seng. Seng og seng, det kan man diskutere, om det var en seng, men det var i hvert fald et underlag. Det var et sted at sove. Ja. Men i sammen får vi den her synergi, der siger, jamen vi får vores taske på, vi har gravesår på skuldrene. Flere af dem må bruge et kvarter på at lappe vabler. Ja. Nogle af dem har vabler et sted, hvor solen ikke skinner, hvor du ikke selv kan se eller komme vabelplaster. Men at hjælpe hinanden med at komme vabelplaster på der, hvor solen ikke skinner, ja. Jamen det er synergi. Ja. Altså, en ting er at give hjælp, en anden ting er at spørge om hjælp. Mm. Og det er tit en vanskelig færdighed. Men at nedbryde de barrierer, der gør, at du kan spørge om hjælp en person, som sidder næst ved siden af dig, og modtage den hjælp, det er også en rigtig stor ting. Spørge, ja. Modtage. Og så give hjælpen. Give hjælpen, det er altid det nemmeste, og ja. Folk er altid villige til at give hjælp. Men det her med at gå ind i sig selv og sige, jamen jeg modtager faktisk hjælp nu, og det er egentlig helt okay for, at jeg kan komme videre. Ja. Det tror jeg er en rigtig vigtig egenskab. At modtage, men ikke mindst acceptere hjælp. Ja. Det tror jeg er vigtigt. Og uden den, så tror jeg ikke, at der er rigtig mange ting, som er urealistiske eller umulige. Mm. Så man skal bare bede om hjælp, hvis man sidder på sin sofa og drømmer og ikke kommer nogen steder, så skal man i virkeligheden måske bare sige, kan du hjælpe mig med det her? Vi plejer altid at sige, at man har en pakke tændstikker. Hver gang du beder om hjælp, så stryger du en tændstik. Ja. Hver gang du accelererer op ad en bakke, det er et cykelrytterudtryk. Hver gang du accelererer op ad en bakke for mælkesyre i lårene, så bruger du en tændstik. Ja. Jeg tror, det er vigtigt at bruge sine tændstikker fornuftigt og på en god måde. Så det er også det, vi siger på et Adventure Race hold. Hvis folk spørger om noget eller beder om hjælp, jamen så er det fordi, det er nødvendigt. Ja. Det er ikke fordi, de bare bruger en tændstik. Det er ikke den nemme løsning. Nej. Det er fordi, at folk har brug for det hjælp. Og derved, når folk spørger om noget, så er det rigtig vigtigt at lytte, ja. Reflektere, observere og så komme med den bedste løsning til dem. Så sidde derhjemme bare og stryge tændstikker. Ja, ja. Den går ikke. Nej. Du skal ud af sofaen. Du skal... Og hvis du skal bruge et par tændstikker på at rejse dig og komme ud af sofaen, man siger altid, at det første skridt er det mest vanskelige. Mm. Når du er i bevægelse, jamen så er det nemmere, ikke? Ja. Ja. Hvem motiverer dig? Mm. Det tror jeg, der er rigtig mange, der gør. Og jeg tror, at folk motiverer mig på forskellige måder. Så der er rigtig mange. Det er svært lige at sige en enkelt person. Mm.
Men jeg tror, at rigtig mange motiverer mig på forskellige måder. Og igen, alle har både stærke og svage sider. Og jeg tror, det er vigtigt at tage de gode ting, som alle mennesker har. Og rigtig mange, som har motiveret mig eller inspireret mig, har jeg efterfølgende mødt, eller også i enkelte tilfælde været så heldig at arbejde sammen med dem, eller gøre ting sammen med dem, og så bare finde ud af, at de er også bare mennesker. Ja. Og det tror jeg, det er rigtig vigtigt, at når du endelig møder dine folk, jamen der er ingen, der er oppe på en pedestal, som er perfekte. Cykelrytterkommentatoren... Jeg skulle til at sige Nikolaj Molkilet, men det hedder han ikke. Hvad hedder han, der lavede det bogen, Det Perfekte Menneske? Ja, ja. Og det, det egentlig Det Perfekte Menneske gik ud på, det var, at vi alle sammen er super uperfekte. Mm. Og det tror jeg bare, det er vigtigt at tage med sig videre. Ikke? Nu nævner du selv den bog der, men er der bøger eller et eller andet, hvor du kan finde inspiration? Hvad læser du for at blive inspireret og motiveret? Og... Nu læser jeg ikke så meget igen. Jeg er mere på podcast og på talks og så videre, den boldgade. Ja. Og det er egentlig mest, fordi den person, jeg er, og det er også en af de ting, som jeg arbejder med, det er det der med at sætte sig ned og læse en bog, hvor du kun laver én ting ad gangen. Det er en af de ting, som jeg skal blive bedre til. Ja. Så jeg kan rigtig godt lide at lave to ting samtidig. Med at cykle en tur og så høre en podcast. Okay, ja. Hvad lytter du så til? Jamen, jeg lytter til mange ting. Ja, alt muligt. Forskellige. Ja, så du prøver det af og prøver at se, om det motiverer dig. Nogle gange tænker du, det gav ikke mening. Ja. Men så prøver du det. Og det kan være alt fra... startup, der jeg var med til at lave den her startup, der hørte jeg mange af sådan nogle startup podcast, og rigtig meget omkring træning, og rigtig meget omkring holistisk sundhedsperspektiv og alle sådan nogle ting, ikke? Ja. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg ligesom lever livsstilen omkring Adventure Race, og mange af de ting, jeg laver, omhandler Adventure Race, organiserer konkurrencer, underviser, guider, selv kører Adventure Race, tager erhvervsledere med ud og laver ting sammen med dem i samarbejde med Running 26, ja. og laver sådan nogle ting. Så Adventure Race podcast motiverer mig også at høre. Ikke? Der er en, der hedder TA1, ja. Som betyder Transition Era 1. Som jeg hører, en amerikansk podcast, og der hører jeg stort set alle episoder. Ja, mange forskellige. Ja, ja. Min allerførste bog, jeg fik nogensinde, hedder Jo, du kan, skrevet af Nikolaj Molkilet. Og nummer to bog er Søren Brahe, som fortæller om Adventure Race. Og, og det, de har til fælles, det er jo... de har alle sammen billeder af deres bog, hvor de sidder med nøjagtigt samme trøje på, som du sidder med nu. Ego Challenge, ja. Ego Challenge-trøjen. Lars, nu er du i gang med det her. Snart er det overstået. Hvad er din næste drøm? Hvad tænker du, at du skal udleve og drømme? Jamen, nu giver du mig helt kuldegysninger på kroppen, fordi du også ligesom får mig til at egentlig forstå, at det jeg sidder... og i gang med, du er faktisk en stor drøm, fordi jeg har også selv haft lige præcis de to bøger, og siddet og set, jamen, det kunne være spændende at være der, og nu er jeg der. Ja. Men jeg tror lige præcis, det er vigtigt at tænke, jamen, det er ikke slut. Det er ikke, nu er Lars Bukkehaves liv slut. Det fortsætter. Så jeg håber også, at jeg får det billede, ligesom de har i deres bog. Deres billede, hvis du husker rigtigt, Niels, det er ikke, da de sidder før stregen. Det er, at de sidder i en TA, altså en transition area, med det, man kalder fugleøjne. Ja. De har været i gang super længe. Ja. De er lige vågnet op. Hele kroppen er i gang med at restituere. De er hævet op i hele kroppen. Og lige præcis det helt karakteristiske, det er, at øjnene er hævet op. Ja. Så det egentlig faktisk er svært ved at åbne deres øjne. Så de har det, man kalder fugleøjne på dansk. Ja. Og lige præcis de ting, jamen, det glæder jeg mig egentlig til, ja. At jeg vågner. Og jeg har prøvet det før i andre store lange løb.
at du vågner, og det første, du bruger de første 5 minutter på, det er egentlig bare at finde ud af, hvor er du henne. Ja. Du er i så meget gang med at restituere, men at rejse sig og have svært ved at egentlig bare rejse sig og komme op og bruge de første 5 minutter på at finde ud af, hvad du hedder, at du faktisk ikke er julemanden. Ja. Jeg var til et løb i Alaska, hvor mine holdkammerater efterfølgende ligesom sagde, at jeg havde faktisk troet, at jeg var julemanden. men det der med at komme ud af komfortzonen og faktisk komme tilbage og i samarbejde med andre, komme videre, ikke? Ja, ja. Ja, jamen det tror jeg, det bliver super fedt. Og det der med, at det her løb, der er påsyet emblemer. Det er ikke bare en racebib, som du trækker over hovedet. Det er noget, som du skal gøre dig fortjent til at komme her. Det her, det er ikke et almindeligt løb, hvor du bare tilmelder dig, og hvis du tilmelder dig i god tid, jamen så er du med. Her, der skal du udvælges specifikt til at komme med. Jeg tror, at der var 550 ansøgere fra Adventure Race Team i hele verden, ja. Andre sportsgrene, der er verdensmester med inden for Obstacle Course Running, det såkaldte OCR, ja. Spartan Run, der er folk, der har været med til at sejle jorden rundt, det store Ocean Race, folk, der har vundet det, er med her. Erhvervsledere, der har været med til at starte nogle af de største virksomheder, som vi har. Direktøren, CEO for Seagate, som er en kæmpe, kæmpe virksomhed. Ikke CEO, men nogle af de førende erhvervsledere inden for Amazon er med. Folk, der har været med til at bestige Seven Summits. Der er et tvillingepar fra Indien, som er de første, der har været med til at bestige Seven Summits, plus Nord- og Sydpolen er med her. Ja. Altså, det er ikke bare folk, som er samlet op fra gaden. Det er cremen af cremen inden for alle tekniske og taktiske og udholdenhedssportsgrene, ja. Der er med her. Jamen, jeg tror, der var 550 ansøgere, og de har udvalgt 65. Så de må have set af nogle af de færdigheder, som jeg har bygget op, vundet Patagonien Expedition Race, ja. Som er et af de længste og mest øde løb ud over Eagle Challenge, ja. Var med til at kvalificere mig. Eller også er det med som en skrækkelig advarsel om, at vi fejler big time. Ja. Og det er en af underholdningstingene, ikke? Men vi gør det med et smil, ja. Og vi kommer til at lave sindssygt mange fejltagelser undervejs, men vi gør det med et smil. Vi tager 3 dybe vejrtrækninger, og så kommer vi op igen, og så, ja. Kommer vi videre. Ja. Fedt. Jeg bliver nødt til at hive dig tilbage til mit spørgsmål. Ja. Fordi du siger selv, at du bliver lidt skræmt af det, når du lige sidder og tænker over. Du blev faktisk så skræmt af det, at du talte dig væk fra det. Mm. God politiker. Hvad er din næste drøm efter det her? Hvor er du på vej hen? Er der nogen drøm efter det her? Der er jo altid drømme. Og hver dag, så har jeg rigtig mange drømme. Og det er også ligesom det, der er en af tingene. En ting er selv at køre Adventure Race, og selv være med i startfelt, og selv være en del af det, men ligesom meget det at motivere andre, ja. Og guide og lave ting for andre, er også motiverende, og en af mine drømme også. Ja. Og arrangere ting for andre, også en af mine drømme. Ja. Så jeg så ved ikke, hvor boldene triller hen. Den triller den vej, kan den, det den, den triller, den triller andre veje. Ja. Men det er helt sikkert, at nu er de løftet sløret for, at der er flere Ego Challenge, og der er flere konkurrencer derude, som jeg rigtig gerne også vil være med til. Både at deltage og gennemføre, men også prøve at vinde. Ja. Så det er helt klart, nu er jeg med på et kanadisk hold. Så det er nok der er nogen, der undrer sig over det kanadiske flag. Det kanadiske flag, og der er en national regel, at der må være 3 fra 1 nation, og så er der et wildcard. Ja. Og jeg er med som et dansk wildcard på et kanadisk hold. Men jeg vil også sige, at min mor lavede den helt rigtige reaktion, da hun ligesom hørte og første gang fortalte hende,
at jeg var med på et kanadisk hold, og jeg ikke havde det danske flag på. Hun lavede først tommelfinger nedad og en græde emoji. Og det i og med, at jeg var i en anden tidszone end min mor, så jeg kunne ikke lige ringe til hende. Ja, det er ellers bedre og allerbedst at være face to face. Hvis du ikke er face to face, jamen, så snak sammen. Ja. Og hvis du ikke kan snakke sammen, jamen, så må du skrive som sidste udvej. Jeg tror, det er vigtigt at huske ikke bare at skrive sammen, men også at have den her face to face. Men lige så vigtigt også at tale sammen. Det er noget, vi glemmer, ikke? Men i det her tilfælde var jeg en anden tidszone. Hun sov, da jeg skrev til hende, og jeg sov, da hun skrev til mig. Ja. Men hendes reaktion, det var tommel ned af græde emoji. Men at komme her med et dansk hold, jeg er rigtig glad for at køre med mit kanadiske hold. Ja. Men at komme her med et dansk hold, som er forberedt og som har de færdigheder, som kræver, det vil helt klart være en drøm. Ja. Næste Ego Challenge er i Argentina, som bliver et højalpint løb. Man kan sige, at det arbejder lidt mod de færdigheder, vi har i Danmark, som er rigtig... De adventure race, vi har i Danmark, er mere orienteringsløb. Hvad det indebærer, så er der lidt cykling og lidt kajak. Men det er primært et orienteringsløb og et mountainbike-orienteringsløb. Ja. Så finde et dansk hold, som kan få de færdigheder, eller har de færdigheder, der kræver og bevæge sig i vanskeligt bjergterræn. Ja. Det vil helt klart være et mål. Ja. Om det kan lykkes til næste år, det ved jeg ikke. Men hvis der sidder nogen derude, som kigger med, som kunne have lyst til det, jamen så smid en besked. Okay. Så kan man ja, finde ud af det. Et rent dansk hold. God drøm. Lars, pøj med Eco Challenge Fiji 2019. Og tak fordi du vil være med i G-Talks. Ja, selv tak.